Team Fudelands. Up on the dance floor tonight. I got two left feet and a bottle of red wine, making me feel like the beat in the bassline. Or in my blood, both hands up on a waistline. Get on up, baby, dance to the rhythm of the music. Don't care what the DJ chooses. Get lost in the rhythm of me. Please don't close until we wanna leave it. You and I, we're flying on an aeroplane tonight. We're going somewhere where the sun is shining bright. Just close your eyes. Let's pretend we're dancing in the street in Barcelona. Barcelona. Er det en film? Ja. Okay. Barcelona. Get up on the dance floor, move to Saturday night. Fell in love with the sparkle in the moonlight, reflected in your beautiful eyes. I guess that is destiny doing it right. And just like they do in the Mediterranean, spinning you around me again and again. You're like something the goddess sent me. I want you, baby, solamente. You and I, we're flying on an aeroplane tonight. We're going somewhere with the... Hola. Estamos en el Cosmo Caixa y es un museo de Barcelona de ciencias, de la naturaleza. Let's pretend we're dancing in the street in Barcelona. Status lige med, at jeg... Altså, det er ikke der, jeg har drukket et par øl. Ja. Der lugter lidt. Bare lige par. Og det er ikke... Ja, jeg fik et video. Ej, det lugter sikkert. Det er okay. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Hey. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Hey. To the maximum, let's give it up. Let's give it up! Det er fordi, jeg vil lige vaske fingre, ikke? Skal jeg se et trulleshow? Pause. Hvad er status? Status er, at... Er det OK opkast? Ja, opkast. Ej, det er ikke os. Bare så jeg ved det. Vi skal bowle. Det er nice. Hvis jeg sætter mig ud, tisser jeg i bukserne, eller hvad er det? Jeg er bare nej. Det kommer Julius, ikke til at ske. Du træder en hundelort om lidt. Jeg er bare, det kommer ikke til at ske. Julius, så skal du skal jeg skal først finde et toilet. Jamen, så må du bare tisse på gaden. Nej. Jeg er bare nej.
Jamen Julius, prøv, du kan ikke gå rundt ude på vejen uden sko på. Ja. Hvad? Du kan ikke gå rundt ude på vejen uden sko på. Nej, det ved jeg da godt, men så lad mig finde et toilet. Jamen, Julius, jeg kan ikke finde et toilet til dig jo. Hvad er status af vejret? Valdemar sveder virkelig, virkelig meget, fordi har 100 grader. Og mig vil lige vælge sådan lidt tis. Ja. Men jeg tør ikke tisse på gaden, fordi det er ret ulovligt. Og der er bare ikke nogen offentlige toiletter. Og der er bare virkelig langt hjem. Det er bare ikke særlig sjovt. Jeg må håbe at tisse i Jens plads. Gør det, gør det. Ja. Hvad er status, drenge? Der står en park lige foran kirken. Vi skal snart ned med kirken. En syg cola, mand. Ja, det smager fucking godt. Det er virkelig god cola. Ja, bare cola. Ja. Det er ikke god. Det er absolut ikke. Jo. All the real estate gets. You probably still don't me. With my hands around your neck. Can you feel the warmth? Yeah. As my kiss goes down, you like some sweet alcohol. Where I'm coming from, yeah. There's a dark inside of me that makes you feel so numb. Og skal bjergvandre. I hvor lang tid? 2 timer. 2 timer op og 2 timer ned. To the wild, så vi skal ud og vandre. Vi skal ud på overlevelsestur. Vi skal ud og have madpakke. Ja, vi skal ud og have madpakke. Hej. Hvordan går det? Har gået bedre for, hvis det ikke er mening. Ja. Nummer 2, der er syg. Men altså, det er bare lidt for meget jul. I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, yeah, I know I'm gonna be the man who goes along with you. If I get drunk, well, I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. And if I... Vi er begyndt at gå op ad Montserrat. Og det er allerede en smule hårdt. Vi skal gå i 2 timer. Det bliver 2 timer op mega fedt. Og 2 timer ned. I'm gonna be the man who's working hard for you. When the money comes in for the work I do, I'll pass almost every penny on to you. When I come home, ja, som I kan se, så er vi ude på en meget vild og farefuld rejse. Overlevelsesekspedition. Vi er på overlevelse. Det er faktisk vildt hårdt. Kan lige se. Det går rimelig stejlt ned. Og status er, at vi er sultne, og det er pisse varmt. Ja, det handler sammen til. Endnu en. Ej, jeg kan ikke stå på det her. Tror, det er en katteskov. Det er Hitler, mister der. Det ligner Hitler. Hej. Hej, Niels. Hej, Hitler. Hvorfor kigger du sådan der? Jeg tror, det er første gang, jeg har set nogen være vildt begejstret over noget, der ligner Hitler. Når det er en kat, så er det okay. En Hitler-mis. En Hitler-mis. En kat er en kat, er det ikke det, man plejer at sige? Er det ikke vores brød over? En kvalikat. En kvalikat. Ej. Ej, men altså. Se, katten vil bare ikke have, at jeg går igen. Den siger bare, du skal komme tilbage.
Men vi gider ikke snakke med dig dog. Hvad er status? Vi skal være med i kinesisk eller japansk fremme. Det er en kinesisk. Okay. Jeg giver bare. Smil, Louise. Hvad skete? Jeg har fået en fuld i hovedet. Må vi se? Nej! Bedste bjergbestigning. Hvem hjælper hende? Lille blokhus, skal du sove nu? A la playa, a mí me gusta bailar, el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar, el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Please, I need to perform. Do you know my friend Nemo? Please, please. Det er ikke en krabbe. Jeg tror, det er en form for hummer, jomfruhummer eller sådan noget. Krabs. Krabs. Hvad er status? Vi er på stranden. Fire kalder mod heterosen. Sengere senere. Og vi kan stadig gå ud. Vi er på stranden. Og det er vores lone i hvert fald, ikke? vi hygger os. Så ja. Er det for nogle briller? Det er altid at få, seriøst. Det mener du ikke? Nej. Han er så fucking stiv. Sidste aften skal vi i morgen klokken røvhul. Okay. Do you know what's good beer? Fuck a fruit, man. Yeah, I see. Fuck a fruit. Usually, yeah. Shock hard. Hey, there. We should go home. Finito! Suck off. Suck off. Go. We wanna stay, but can't find peace while sitting still. I guess we never will. We run the way, we won't hurry back again. The journey is the end. I love this very moment. We're speeding up, not slowing. We might know we can't win, but we're dumb enough to try. We're hoping there's no maybe. That's what they count us crazy. And we'll say if anybody asks us, hey, where you gonna go?
never need to know. Seeking boundaries to break, let's forget the ones we've made. So we carry on, don't let good things pass us by. The time we're gone will be the best time of our life. I love this very moment, we're speeding up, not slowing.